Goddag og rigtig glædelig juleaftensdag. Mit navn er Sille Fusager, og jeg er formand for Rødovre Gårdskoles forældreforening. Det er mig en stor glæde at præsentere den tredje i rækken af julesange sunget af Rødovre Gårdskole, Islev Kantori og Islev Kirkes Kammerorkester. I dag skal vi høre Johannes Johansens meget smukke "Det var ikke en nat som de andre", der utrolig flot skildrer stemningen på juleaftensnat med stjerner og hyrder og lys og engle. Vi skal høre den i en ny melodi af Jonas Hånd, arrangeret for kammerorkester, kor og solister. Hvis du, når du har hørt sang, bliver ramt af julens ånd og får træk til at række ud og hjælpe andre, kan du støtte Islev Kirkes menighedspleje med et beløb til julehjælpen. Du kan også støtte den fortsatte uddannelse af korsangerne i Rødovre Gårdskole. Hvordan kan du se på rulleteksterne efter sangen? Jeg ønsker en rigtig glædelig jul.